Jeg vil gerne fortælle lidt om menstruationscyklusen og den her model, og jeg vil egentlig bare lige hurtigt starte med at gennemgå, hvad det er, vi ser her. Og først starter vi hernede, hvor vi ser dagene, der er henover en menstruationscyklus, og der er 28 dage i en menstruationscyklus. Ja. Og så kan vi gå her, hvor vi ser vores hormon FSH og vores hormon LH. Og FSH det står for follikelstimulerende hormon, og LH det står så for vores luteinserende hormon. Og det bliver begge to udskilt fra hypofysen, som ligger i hjernen, og de går begge to ned og påvirker vores æggestokke. Og så har vi vores to andre hormoner, som er østrogen og progesteron, og de bliver ligesom produceret i vores æggestokke. Og så har vi vores morgentemperatur, som vi egentlig kan bruge til, hvis vi gerne vil være gravide, skal vi se, hvornår vi har størst chance for det. Og det kan vi så her, hvor temperaturen er højest. Så har vi vores follikel her, og vi ser, hvordan folliklen den langsomt modnes, hvor der så det sidst sker den her ægløsning, og så bliver den omdannet til det gule legeme. Og nederst her, der har vi vores livmoderslimhinde, som ligesom sådan vokser over hele den her cyklus, hvor den så det sidst forsvinder, og så er det her, der sker den her menstruation. Yes. Jeg vil egentlig bare forklare det her, hvor jeg starter ved dag 1 her, ved FSH. Og det der sker, det er, at produktionen af FSH, den stiger i blodet, og det går så ned og påvirker vores follikel, og det gør så, at folliklen den modnes. Og det resulterer også i, at der egentlig kommer mere østrogen, som østrogen det er ligesom, at det er det kvindelige kønshormon. Man kan også at østrogen den stiger, det kan man se her, og det er også med til at modne folliklen og selve ægget selvfølgelig. Men når østrogenniveauet det så er så virkelig højt, så går det så op og påvirker LH, og det påvirker også FSH en lille smule, men det er ikke så meget. Men det gør, at østrogen det ligesom går op til hypofysen og siger, at nu må den gerne producere rigtig meget af det her LH. Og så kommer der rigtig meget LH. Og så når der kommer rigtig meget LH, så kommer der også mere østrogen. Og det er sådan det, vi kalder for positiv feedback. Så altså der kommer meget af sådan højt niveau af de her hormoner, østrogen og LH. Og så også den her en lille smule af det her FSH. Men det der egentlig er, det er, at LH det sørger for, at det her æg, det frigiver sig til ægløsning. Så den positive feedback er ligesom med til, at der sker ægløsning. På grund af den her høje produktion af LH. Og den her ægløsning her, den sker så efter cirka 14 dage inde i cyklusen. Og så glemte jeg lige at sige, at niveauet af østrogen, det under den her positive feedback, det påvirker også livmoderslimhinden hernede. Det gør nemlig, at cellerne de deler sig, og så vokser de. Og så det kan man også se her, at den vokser her. Og så er det på den her slimhinde, at de her befrugtede æg, de skal sidde fast. Men det kan også godt medføre, at der kommer den her tynde slim i livmoderhalsen. Ja, men efter de her 14 dage, hvor der så sker den ægløsning, så bliver resterne af den her follikel, det bliver omdannet til det, vi kalder for det gule legeme. Og det her gule legeme, det bliver ligesom vedligeholdt af det her LH. Og det gule legeme, det producerer progesteron, og det kan man også se her, at den stiger rigtig meget her, produktionen af progesteron. Og der kan man også se, at at den producerer også en lille smule østrogen, og det gør den simpelthen fordi, at den stadigvæk skal sørge for at vedligeholde den her slim hernede, så den bliver ved med at stige og vokse. Og progesteron den gør også, at der kommer mere sejt slim i livmoderhalsen, i stedet for det her tynde slim. Men det høje niveau af det her progesteron, det gør, at der kommer konstant lav produktion af FSH og af LH, og det er altså det, vi kalder for en negativ feedback. Men når det her LH det falder så meget, så har det påvirkning på det gule legeme, da det ligesom var LH, der skulle oprette
det gule legeme, og det kan det ikke længere nu, hvor der er et meget lavt produktion af det. Så det resulterer i, at det gule legeme, det henfalder, eller det forsvinder. Men når det så forsvinder, så gør progesteron selvfølgelig også, fordi så er der ikke noget længere til at kunne producere den her progesteron. Og det gør så, at livmoderslimhinden hernede, den bliver afstødt, da der heller ikke er noget til at vedligeholde den længere. Og så er det så, at der sker den her menstruation. Og blodet, det kommer egentlig fra, at der ligger nogle blodkar inde i den her livmoderslimhinde. Men det her lave progesteron og østrogen, det gør også, at den her negative feedback, den ligesom forsvinder. Og så kan de så, i stedet for at der er den her konstant lave produktion af alle de her hormoner, så gør det, at så kan de få lov til at stige igen, så FSH igen kan begynde at modne en follikel, og så starter cyklusen sådan forfra igen.